Det var altså nummer 37. Ja, vi er jo enige om, at han heller ikke bestås. Ja. Forløbig er der altså dumpet 35 af 37. Ja, der kan man se, hvor vigtigt det er, vi har fået lavet denne fremmedførereksamen, så turisterne ikke vises om af personer, der hverken kender deres by eller kan tale sprog. Så går vi over til nummer 38. Nummer 38. Ja, undskyld, at jeg kommer. Tag plads. Ja, jo, men jeg kommer bare, fordi... Tag plads. Nå, skal vi have et glas? Det var dejligt. Ja. Må jeg være fri for alt deres vrøvl? Ja. Jo. Sæt dem. Jo, men jeg kommer bare, for... Sæt dem. Ja, ja. Kan de sige mig, hvad bør den dygtige fremmedfører først og fremmest tænke på? Drikke pengene. Hvorfor bør en fremmedfører i funktion aldrig nyde spiritus? Ja, fordi at det er umuligt at udtale ord i glyvoteket, når man er fuld. Hvor mange slotte har vi i København, og hvad hedder de? Ja, se, vi har 3 slotte, og jeg hedder Sørensen. Ja, Sørensen. Ja, undskyld, jeg hørte ikke deres navn. Nej, det er måske lige det. Nej. Med hvilken konge var Caroline Mathilde gift? Ja. Og hvad hed hendes elsker? Ja, den er rigtig, den var. Hvad du kan stole på, at jeg løber ikke med sludder. Hvad hed det slag, der stod i København 1801? Ja, det hed slaget på Riden, fordi at kongen nød det på sengen. Hvor var der sat et mindesmærke på lange linje over Ivar Huitfeldt? Jo, han var jo en udpræget friluftsmand. Friluftsmand? Ja, han gik så forfærdeligt meget i luften. Kan de nævne mig en bygning, der er rejst til minde om en helt? Ja, Tuborg. Vil de kalde Dessau en helt? Ja, han i hvert fald taber. Hvad er Thorvaldsens museum? Det er det sted, hvor man har samlet alt, hvad Thorvaldsen har hugget. Hvad er Thorvaldsens berømteste figur? Beskidt. Hvorfor viser vi turisterne den kongelige mønt? Se, det er på grund af skatten, forstår de. Så er det eneste sted, hvor man endnu kan se kongens mønt. Hvor er det, man kan se alle de forhistoriske skeletter? Hos Nimb. Hvad er de 3 højeste punkter i København? Ja, de 3 højeste punkter i København. Jo, det er der, at de er det er... undskyld, altså, det var de 3 højeste punkter, ikke sandt? Jeg kan ikke høre. Jo, men det kunne godt være, at det skulle være de 3 allerhøjeste, ikke sandt? Ja. Nå, jamen, så tager vi dem. Se, der er Rådhustårne og Rundetårn og politiassistent Tværmos. De ved ham, Bicyclemos, ja. Hvor højt er Rådhustårnet? Ja, så der er noget der. Hvor højt er Rådhustårnet, ja. Ja, se, kan den anden dommer, kan han ikke svare? Nej, han kan ikke! Nå, kan han det heller ikke. Ja, jo, men så lad mig vende lidt. Nu må vi jo ikke blive forvirret. Lad os nu tænke os lidt om. Altså, jo, forstår de, hvis at man lærer det ned, så ville det nå fra Rådhuspladsen og til Kallebo Strand. Men se, det er der ingen, der forsøgt på endnu. Nej. Hvilken af Christian den 4.'s bygninger vidner bedst om hans virksomhed her i København? Fødselsstiftelsen. Fortræffeligt. Nå, herr Sørensen, vi vil så gå over til en mere praktisk prøve. Vil de vise os, hvordan de vil lede en rundtur i København i turistbil med tyske og engelske turister? Jo, men jamen undskyld, jeg kommer... Må være fri for deres brøl? All right, når det skal være, så lad det være. Ja, hvad så artig at stige på, mine damer og herrer. Entré, Einstein og Bohr. Mange tak. Se, vi begynder nu på vores lille rundtur. Eine rundfart. Around Tower, you know. Vi begynder med zoologisk have. Det er en dyre have. Eine teure Garten, a deer garden, you know. A herrliche Tier, besonders der Nasehorn, Niesehorn, you know, that med the great horn, exakt. Fart. Der er også aber. Der ist auch ein aber dabei. Wir passieren jetzt Friedrichsberg Allee. Bemerkelsesværdig ved Frederiksberg er den lave skat, de kleine schatz. The little darling, killer. Og må jeg være fri? Jetzt passieren wir Restaurant St. Thomas, hvor man bier bekommen kan. Bier, you know bier. Bier? Nej, ikke bier, ikke dem her. Men det her, ikke sant? Ser angenehm. Sollen wir aufsteigen om ein øl zu nehmen? Nej, mange tak. Nå, vel, så venter vi til en anden dag. Es ist sehr heißer i dag, ja. Dann gehen wir weiter und kommen til Dagmar Theater, direktør Jacobsen. Oh, Jackson. Yes, you know Jackson. Jackson. Oh, yes, his father to the Jackson girls. Hier spielt auch Frau Bodil Ibsen. Sie waren früher mit der schwedische Dichter Heiner Ibsen verheiratet. Und in Erinnerung diesen Eckenskap hat ein Stück geschrieben. Es heißt Wilanden. Wilende. The Wild Duck. Ha, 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 ha. Må jeg være fri, ja. Menneske? Und dann kommen wir rundt und paraplyen. Vi svinger ud med armen, mand. Vi svinger. Und kommer derefter til... Ja, ind med armen. Vi har jo svunget, mand. Ikke sant?
således, og kommer derefter til strøget. Der strædet, det stræg, strøget, strøg. Und hiervon kommen wir zum Heubro. Heibrich. Heubrau. Heubrau, you know Heubrau. Heubrau. Ja, Heubrau. Ja, du tror, det er noget med øl igen, men det er det ikke. Det er Heubrau, forstår du. Und hier am links haben wir die Haus von Dyvike. Dyvike. Ja, hun var kongens frille. Ein Mädchen für alles, wissen Sie, ja. Kiss me quick, girl. Sie wurde vergiftet, verheiratet. Weil Toppen Noxe, Toppen Mu, forstår Toppen Mu, hatte en horn i siden på hende. Nå, und dann kommen wir zum Kongens Nytorv, the King's Square, ja. Und hier am links haben wir das Königliche Theater, mhm. auch das Krematorium genannt, ah. weil wir hier jeden Jahr 1 Million begraben, ja. Und next nebstam seit von Susu next so wieder haben wir die Stairkasse, the Starcast, the Starcares. The Star Cares. Cares. Yes, Cares. Ja, es ist geschlossen. Hm. Ja, leider, es ist geschlossen. Sie können es also nur von außen sehen. Aber die meisten Kopenhagener hast es auch nur von außen sehen. Und von hier swingen wir... Ja, tak. Ja, tak. Der udmærket. Na. Jeg kan meddele dem, at de har bestået eksamen som fremmedfører. Det er godt gjort. Da jeg var oppe før, så sagde de, at jeg var dumpet. Denne gang så kom jeg bare for at hente min hat.